er landet i Porto. Og nu skal vi lige få fat i vores bagage, og så skal vi videre til Spanien. Game time! Vi står i lufthavnen, og vi boarder flyet lige om lidt. Og vi skal ned og løbe 48 km i lidt bjerge, og så op og ned, og det bliver pissegrineren. Altså, jeg glæder mig røv meget, og det bliver bare nice. Vi er tjekket ind, vi har fået folk spist af, vi har fået dulmet nævnerne lidt, vi har fået snakket forventninger, vi har snakket omkring drømmen. Nu er det kun én ting. Vi skal flyve. Jeg har nogle Hvad var det for checkout, vi var igennem i dag? Det var bare opad. Det var direkte opad. Lige omkring en mile. Det var fedt. Jeg glæder mig til i morgen, det er helt sikkert. Jeg vil nok sige nogle af de smukkeste omgivelser, jeg har været i længe. Så forventningerne til i morgen? Det bliver hårdt. Det er rigtig meget op, det er rigtig meget ned. Det bliver pissefedt. Vi glæder os. Noget af det, som jeg synes er rigtig fedt ved Lightguard, er, at det bare er god kvalitet, og det resonerer rigtig godt med, hvad det er, vi gerne vil med Trail Squad. Så det er bare fedt ligesom at have en tøjmarker i det her, som leverer noget, som flugter med, hvad det er, vi gerne vil i Trail Squad. Til deltid, shortsene har jeg været rigtig glad for. Det er rigtig fedt, at der er de lommer, man skal bruge, men også, at der er den her kompressionsdel indenunder. Sokkerne er i hvert fald noget, der er værd at fremhæve. De har sådan nogle gummidutter nedenunder, mulighed for at stå fast i sine løbesko, når det går nedad, når det går opad, og det fungerer altså rigtig godt. Jeg vil sige, efter jeg begyndte at løbe de her Lightguard sokker, hvor man står fast i skoen, så sidder neglene sgu fast bagefter, og det er en fornøjelse, når man går i barter bagefter. Så vi er nede i byen, vi skal tage en startnummer, og vi bliver mødt med entusiasme af libitum af de spanske folk. Følg med. Og så skal vi ellers bare have en stille og rolig aften, hvor vi får snakket lidt strategi omkring i morgen. Lagt nogle gode planer. Det er game day. Klokken er lidt 7. Vi skal med taxa.
til at komme til startlinjen, hvor der venter os 500 andre løbere. Så bare skal råbe vamos, vamos, vamos. Så det bliver fedt. Jeg glæder mig. Det er et specielt løb, kan man godt mærke hernede. Hele byen er helt samlet. Jeg er fandme ikke nervøs, jeg er klar. Hvad skal frem? Det er klart. Ja, det er vi. Jeg glæder mig enormt meget. Spyd den. Så er vi der. Vamos! Startlinjen. Game time. Så er vi oppe i Spanien. Ja. Aquí, vamos, vale. Det er godt ud, Mads. Ja, det er godt. Vi har firet os op og ned af ræb. Vi startede i pis mørke. Helt mørk skov, der var kun pandelamperne. Så bare sådan en lang slange af løber. Det var en ret fed start. Come on, baby. Come on! Trail Squad. Kæmpe vamos den vej. Anden aid station coming up. See you later. Vamos!
løb, det gik fuldstændig amok i går. Ses hjemme i København.